Dag, mit navn er Kasper Jensen, jeg ejer Ding IT, og formålet med den her video er at vise, hvad vores hybrid cloud kan gøre for dig. Hybrid cloud er faktisk nøjagtigt det samme, som hvis du er vant til at bruge Gmail kombineret med Google Drive, eller Hotmail kombineret med SkyDrive, eller som det nu hedder OneDrive. Vores hybrid cloud består af to teknologier. Vi har Zimbra. Der er det altså en Zimbra test server, det er ikke vores egen. Og her er vores egen own cloud. Det skal siges, at det vil være hvis I køber vores løsning, så vil det også være vores egen Zimbra server. Own cloud er nøjagtigt det samme som for eksempel Dropbox, Google Drive eller OneDrive, som før hed SkyDrive fra Microsoft. Og det går egentlig bare ud på, at du har dine data liggende på en server ude i skyen, og så kan du tilgå de data fra enten web, som vi kan se her. Der er også en klient til din PC eller Mac eller Linux-maskine, og der er også klienter til din mobiltelefon, som for eksempel iPhone eller Android. Sidst jeg tjekkede, der kostede det 6 kroner for en klient til Android og 16 kroner for en klient til iPhone. Det her det er så, nu logger vi med min private, eller ikke private, men med min firma-regi-konto. Der skulle gerne være lidt data herinde, ja. Og som I kan se her, der har jeg så min egen firmafolder, hvor i der ligger alle mulige fancy ting. Og så har jeg et folder, der hedder øjeblikkelig upload, og så nogle billeder herude. Øjeblikkelig upload, det er fordi, at i mobilklienten er det muligt at klikke til, at når du tager et billede, så skal den uploade det direkte til OwnCloud med det samme, uden du skal gøre noget, eller så snart den kan i hvert fald. Og det repræsenterer den her folder her. Men sådan ser det ud. Og her der kan jeg så se mine pictures og mine files. Det er selvfølgelig muligt at lave nye filer her, hvis man vil det, og nye foldere. Fordi at Kasper han er administrator af gruppen Ding IT, så kan Kasper også oprette flere brugere til gruppen, hvis han vil det. Og det gælder af vores kunder også, at der er en af kunderne, der bliver administrator, så kan han jo så selv tilføje flere brugere til systemet efter behov. Zimbra ser sådan her ud, og så logger vi ind. Og så ser det sådan nogenlunde sådan her ud. Det er stadigvæk bare en demo server. Jamen, Zimbra er nok den... Jeg vil faktisk våge påstå, at den kan matche Outlook på alle punkter. Og den er enormt intuitiv, altså også fordi den minder meget om Outlook. Indbakke, udbakke og så videre. Du kan lave flere folder hernede, hvis du vil. Det er en ny mappe. Du kan også højreklikke på den og vælge en ny mappe, så det er du ikke begrænset af, til trods for det er web. Nye mails, så trykker du bare på ny mail. Bemærk, at den laver en ny tab, så det er også tab-baseret, ligesom du vil have det i Outlook, der vil du have det som et vindue. Du kan også poppe den ud. Bum. Og så har du sådan flere af dem åbent, hvis det er det, du vil. Og så videre. Kontakter, jamen, du har din distributionsliste, kan du også have kontakter og kontakter, der er blevet snakket med. Det her, det svarer til, når man i Outlook skriver i tilfældet, jamen så kommer der selv med nogle forslag. Det er dem her. Og det er op til de kontakter, man selv har oprettet. Til forskel fra Outlook, så følger de her der også. Det er en naturlig del af din kontaktflade. Så det er ikke sådan noget med, når man skifter Outlook, så forsvinder det lige pludselig, og man skal huske at kopiere filer med over for at få de der med genvejskontakter med. Så det er også rigtig smart. Der har de faktisk tænkt over noget her, som Outlook måske kunne lære lidt af. Kalenderen. Jamen, jeg dobbeltklikkede der, det kan I selvfølgelig ikke se. Man udfylder emne, placering, om det skal være offentligt optaget osv. Du kan også vælge flere detaljer, så bliver det en tab. Så kan du have tilføje deltagere her, hvis du vil det. Så det er nøjagtigt, som du kender det fra Outlook igen. Dato, start, stop.
Og herover til højre, der har vi påmindelsestid, og hvis den skal gentage sig selv, så kan vi også putte mere på der. Og det er også muligt at skrive noget ned i aftalen, hvis man vil det. Her kan man så også se, hvis nu man tilføjer en fra ens eget domæne, så kan man jo lige se her, om den person også har tid i det tidsrum, så hvis de har delt deres kalender med en selvfølgelig. Så kan du sådan lige sørge for at planlægge det ind i, hvornår de andre også har mulighed for at deltage i mødet. Og så har du opgaverne, dem gider ikke gå så meget, der er så mange, der bruger videre, men det er jo bare, at man har en opgave, der skal løses, og så skal der holde lidt styr på, hvordan der vil ledes. Dokumentmappen er faktisk bygget ind i Zimbra, og den giver sådan set den samme funktionalitet, som du har med OwnCloud. Så den vil man typisk ikke bruge med vores hybrid cloud, fordi at man kan lige så godt bare bruge OwnCloud-delen. Den vil være slået fra, når man køber hybrid cloud. Det er kun fordi det er demo-serveren, den er slået til her. Og præferencer i sidste ende er, hvor du sådan sørger for, at sproget er dansk, og der er signaturer herover og andre ting og sager. Det er også herindefra, at man kan styre nogle betroede adresser, så man er sikker på, at folk fra de adresser kan sende dig e-mails og så videre, så man 100 på, at der ikke er nogen, der bliver filtreret fra og sådan noget. Og til sidst, og ikke mindst, så har vi vores VNC Safe for Zimbra, og det er vores OwnCloud data. Hvis vi ser Ding IT øjeblikkeligt upload billeder, Ding IT øjeblikkeligt upload billeder. Og herfra kan du så lave en ny mappe, du kan flytte den rundt, du kan uploade filer til OwnCloud via Zimbra-interfacet, du kan omdøbe den, slette den og kopiere den. Og du kan sige, jamen nu vil jeg bruge den der, vil jeg have vedhæftet i en mail, så klikker du her, og siger OK, venter lidt. Bum, og så den med, og så kan du lave mailen færdig. Så tager jeg mig selv. Og sende den. Og så er mailen sådan set sendt. Du kan også dele en fil, og det er her, hvor det bliver rigtig smart. Så hvis jeg vil dele en fil der med andre mennesker, så kan jeg sige, at jeg vil dele det med et link. Kommer linket derop, det er ligegyldigt. Så kan du sige, at jeg vil gerne lige password protect det med en kode, 1, 2, 3, 4. Jeg vil gerne sende det til en person. Sådan der. Og altid en god idé lige at sætte en udløbsdato på, og sige, at han har indtil næste uge til at få downloadet det her dokument, eller hvad det nu er, billedet i det tilfælde her. Så trykker man på send-knappen, og så får den person så en e-mail med linket, hvor de så kan downloade den, og de har så indtil den 14.3. til at gøre det i. Og grunden til, at det er en god idé at sætte expiration date på, det er jo selvfølgelig, fordi man har jo ikke lyst til at dele sine filer ubegrænset for altid. Det kan selvfølgelig godt være, at man har det i nogle tilfælde, men lige her, der er det nok ikke, der er det ikke så relevant i hvert fald. Så det skal helst gøres så sjældent som muligt, tror jeg. Det er rigtig smart det her, fordi typisk så har man organisationer, hvor man siger, at typisk så kan brugere finde på at transmittere data og bruge mailsystemet til det, og så er det en ligeglad, hvor store filerne er, man vedhæfter, og så løber man ind i begrænsninger og alt muligt. Fordi mailsystemet er egentlig ikke givet til at transmittere filer med. Det er mere sådan tekstbaserede transmissioner, det er bygget til. Så derfor så er det her et godt alternativ, for det er forholdsvis nemt at gøre. Og det giver en god sikker download for modtageren også, i stedet for at han skal sidde og slås med, så er hans mailserver blokerer mailen, fordi den er for stor, eller ens egen gør, og så videre, så videre. Og I kan så se her, at her der kom en mail ind med mit billede. Hvis jeg nu står her for eksempel, og har skrevet en mail til mig selv, det gør man tit, og vil vedhæfte, jamen det er faktisk også muligt at trække filer fra PC'en og ind i, sådan her for eksempel. Bum, så ligger den der. Så igen har du, selvom det er web, så kan du stadigvæk arbejde på samme måde, som man normalt vil gøre det i Outlook, ved at trække filerne ind i. Jeg kan også gøre det på en lidt mere gammeldags måde, og så søge derhen igennem. Det var direkte fra min computer. Dokumentmappen, det er den her over, den bruger vi ikke i Hybrid Cloud.
Mail, kontakter, hvis jeg har en anden mail, jeg vil vedhæfte, eller en kontaktperson, jeg vil vedhæfte. Og så har du igen VNC Safe for Zimbra, hvor du igen kan få adgang til enten dine billeder, som ligger ude i roden, eller i Ding IT-folderen, hvis det var hen, du vil vedhæfte noget, eller i øjeblikkelig upload. Så hvis jeg nu tager ham her, vedhæfter ham. Bum. Sådan er det. Ding IT opererer ud fra et koncept om, at det skal være IT til faste priser. Og det betyder, at når man køber en konti her i Hybrid Cloud, så får man ubegrænset plads. Og fordi man kan share filerne via OwnCloud på den måde, som jeg viste før, så er der godt nok en begrænsning på, hvad du kan vedhæfte i en mail. Men hvis du støder på den begrænsning, så er det bare fordi, du skal share det via OwnCloud i stedet for. Og på den måde er der ikke nogen begrænsning på, hvad du kan dele med andre mennesker. Der er heller ikke nogen, ligesom at der ikke er nogen begrænsning på plads i mailsystemet, så er der heller ikke nogen begrænsning på plads på OwnCloud-siden. Dog understreger vi, at vi selvfølgelig ikke vil se film og sådan ting, altså det skal være firmarelateret data. Det er også muligt at kryptere data i OwnCloud, hvis man gerne vil det. Det har nogle fordele og ulemper. Fordelen er selvfølgelig, at hvis vi får et indbrud i vores system, eller på anden måde nogen tiltvinger sig adgang, jamen så ligger data krypteret, og så kan de jo tage filen, men de kan ikke læse, hvad der står i. Ulempen ved det er, at vi får sværere ved at hjælpe dig med at genskabe enkelte filer, fordi at den kryptering gælder også i forhold til os. Krypteringen er i forhold til kunden selv, så kunden har fået en kode, og den skal kunden gemme. Og vi kan ikke se, hvad der foregår i den krypterede folder heller. Eller det vil ødelægge lidt ideen med det, hvis vi kunne det. Og det begrænser selvfølgelig også vores mulighed for at hjælpe kunden med hensyn til genskabelse af data osv. Men alt har jo en fordel og en ulempe. Så hvis I er interesseret i at høre mere omkring Hybrid Cloud, så kan I kontakte Ding IT på tilbud@dingit.dk eller ringe på 61 51 93 09. Tak.